Hey, er du okay? Pigen sælger solskin. Rør ved min kæm. Alting det er en leg, når hun kigger på mig. Jeg vil give hende valget mellem ja, måske nej. Hold nu hovedet koldt, panda improviserer. Det skal nok gå. Hun er den slags pige, der kan kræve lidt mere. Jeg vil give dig blomster uden at gå for lidt. Hun er det værd. Pigen sælger solskin.